Velkommen til Moldau Spiro Arena, velkommen til Holsted og velkommen til årets DM-finale. Det er 70'ens 20. gang, vi skal køre en DM, og første gang var i 1952, og blev dengang vundet af Leif Bech på Odense Stadion. Men i dag der er det altså i Holsted anno 2022, og det er 13. gang, at Holsted er værter for en DM-finale. Men desværre så er det også en finale, som nok vil gå over i historien, som en finale med mange afbud. Herren i billedet her, Nicky Pedersen, skulle have kørt. Desværre er han skadet. Ligeledes er altså Mikkel Mikkelsen, René Bak og så også Mathias Nielsen. Fire navne, som i den grad ville have gjort sig godt i en finale, men har trukket sig på grund af skader. Her ser vi lidt billeder af præsentationen. Og må ikke herren her i billedet, han har mod på at gøre et godt resultat. I hvert fald så har han en DM-titel til gode nu. Det her arm her ikke, han har 7 i alt og jagter den 8. Men at kigge på det felt, vi skal se i aften, det er Kenneth Kruse Hansen, Michael Jebsen Jensen, Leon Madsen, Frederik Jacobsen, Tim Sørensen, Jonas Knudsen, Rasmus Jensen, Jonas Seifert, Niels Christian Iversen, Andreas Lyager, Nikolaj Klint, Lasse Bjerre, Kenneth Bjerre, Anders Thomsen, Jonas Jensen, Patrick Hansen, og så har vi naturligvis også to reserver med i aften, det er Mads Hansen, og så er det Kevin Juhl Pedersen. Og blandt reserverne, der har vi faktisk også fået en ny reserve ind, da det var Claus Wissing, som stod som første reserve. Og så rykkede Mads Hansen op som første reserve, og så har vi fået Kevin Juhl ind som anden reserve. Men vi gør så småt klar her til aftens allerførste heat. Til DM-finalen 2022. Her i billedet Frederik Jacobsen, som vi skal ind og holde på bane 4 med gul hjelmfarve. Men det er altså et skemalagt 20 heat. Vi skal igennem med 16 kører. Alle kører skal ud 5 gange hver især, og de møder altså hinanden en gang. Og første gang, vi skal se nogle kører, det er så heat 1 her, og det er Kenneth Kruse Hansen i rød på bane 1. Michael Jebsen Jensen i den blå på bane 2. Leon Madsen i hvid på bane 3. Og så er det Frederik Jacobsen i gul hjelmfarve på bane 4. Og det gælder om at få skrabt point sammen for kørerne, fordi at de kører, der har flest point i sidste ende, altså de fire højscorende kører, de går altså over i en finale, hvor de tager deres point med. Og derfra skal vi altså have fundet Danmarksmesteren for 2022. Men vi har dem så småt klar her til dagens heat nummer 1. Det er altså en god start til Michael Jebsen Jensen. Og hvem får han så efter sig? Det er så Frederik Jacobsen, som faktisk passerer Michael. Og så er der godt tæt trafik herinde i 3. og 4. sving. Og hvem kommer bedst ud af det? Det ser så ud til, at det er Kenneth Kruse Hansen, som kommer ud af det på anden pladsen. Allerede tæt kørsel med overhalinger her fra heat nummer 1. Så har vi et styrt. Det er Ui. Det var Leon. Det er Leon Madsen, og så har vi Michael Jebsen Jensen nede. Og heatet er stoppet, naturligvis. Og
Vi har der lige en opstedet knæ her, men han ser ikke ud til at have det sådan ganske særligt behageligt lige nu. Så får vi altså også en ambulance ind her og holde. Men vi ser den lige igen her. Det er starten, vi får på hit 1. Michael kommer bedst af stedet der, og så drifter den lidt ud for ham. Og der kan Frederik Jakobsen altså bare strække armene og så sætte sig op i spidsen, og så har vi trafikken der lidt bagved. Men det er altså ikke på den her omgang. Og så ser vi her, det er Leon i hvid, som prøver at gå ind bagom Michael Jebsen Jensen og... Der rammer han sådan en bid, så den kører lige ud og kører lige op i baghjulet, så er der desværre ikke ret meget at stille op. Ej, den cykel, den flyver helt tosset. Men gudskelov, så har vi det alene op at stå, ja. Men det er stadig Michael, som sidder hernede oppe af puden. Men så har vi ham, gudskelov, på benene igen, Michael Jebsen Jensen. Fik ikke brug for den ambulance, der blev kørt ind for et øjeblik siden, og det priser vi os lykkelige for. Men altså omstart på heat nummer 1, kun med 3 kører. Og det bliver med deltagelse af Kenneth Kruse Hansen, så bliver det Michael Jebsen Jensen i den blå på bane 2, og så er det altså Frederik Jakobsen med gul på bane 4. Og ingen Leon Madsen i omstarten til heat nummer 1. Så ser det ud til, at vi har fået Michael ind at holde på bane 3, men det er bane 2. Han skal starte fra. Her fandt han så over på sin egen bås. Men vi har ham så småt klar her til omstarten af heat nummer 1. Og her sted går endnu en gang Frederik Jakobsen, der kommer godt afsted ude fra bane 4 af. Efter så er der foran Kenneth Kruse Hansen på anden pladsen, og så er det Michael Jebsen Jensen på tredje pladsen. Herude på anden omgang på Moldau Speedway Arena i første heat af DM-finalen. Michael nærmer sig lidt på Kenneth Kruse. Og så er heatet stoppet. Heatet er stoppet. Det er et godt spørgsmål, hvad grunden er til det, for jeg synes der ikke, der var noget tyvstart eller noget andet. Vi får endnu en omstart af heat nummer 1, og det viste sig faktisk, at heatet blev stoppet, da Michael Jebsen Jensens mekaniker observeret, Michael kørte lidt atypisk og bad faktisk om at få heatet stoppet, og det var faktisk det, vi så. Så Michael ude af heatet her, så 2 kører tilbage. Kruse i rød, Frederik Jakobsen i gul. Endnu en gang Frederik Jakobsen, han gør det der bare igen, runder Kenneth Kruse. Frederik Jakobsen op på førstepladsen, Kenneth Kruse på anden pladsen.
så kan de to i godstegn tage et par nemme DM-point med videre herfra. Åh, angreb her fra Jan Kruse. Skal det lykkes at gå forbi? Ikke helt, men han kom godt nok op til Frederik. På mod hissig vis. Men det holder altså hjem på Frederik Jakobsen. Her krydser han målstregen, som vinder af heat nummer 1. Og så får han 3 point. Så bliver 2 point til Kenneth Kruse Hansen. Og så er det altså Michael Jebsen Jensen og Lian Madsen, som desværre går fra heat 1 uden point. Så gør vi så småt klar til heat nummer 2, og her i billedet har vi altså Rasmus Jensen, som i den grad har været omtalt og kigget til som en mulig vinder af DM. Han skal ud og køre med blå hjelmfarve på bane 2. Ved siden af sig, der er det Tim Sørensen i rød, Jonas Knudsen i hvid, og så er det altså Jonas Seifert i den gule hjelmfarve på bane 4. Og Rasmus Jensen, han har altså tur i den for tiden, kan man sige. Han har kørt en knaldhammerende sko EM-kvalifikation, og det har sendt ham videre til EM, som skal køres lidt senere her, hvor sommerferien starter. Og ikke nok med det, så skal han altså også køre Grand Prix Challenge. Men lad os se. Nu er det DM, han kører. Fra Jonas Knudsen i hvid hjelmfarve. Så skal han ind og få lukket for Rasmus. Det får han ikke. Rasmus Jensen går op på førstepladsen. Jonas Knudsen på andenpladsen, og så Tim Sørensen i tredje position. Og sidst Jonas Seifert. Og Jonas Knudsen har et forglemme. Har altså også haft tur i den i år. Er fast mand på U21 VM-serien. Hvor han altså også kom videre til semifinalen i første runde i Prag, men desværre udgik med et styrt derfra. Sidste omgang og sidste sving. Rasmus Jensen krydser målstregen på baghjul og kan notere sig 3 point i heat nummer 2. Så går 2 point til Jonas Knudsen, 1 point til Tim Sørensen, og så blev det 1-0 til Jonas Seifert her i dagens heat nummer 2. Niels Christian Iversen her i billedet får lige skruet det sidste på plads. Inden han skal ned til snoren og kæmpe om at få point nok til at kunne tage DM-titlen nummer 8. Men han skal altså ud mod Andreas Ly her i rød hjelmfarve. Så er det Nikolaj Klint i den blå. Og så skal han altså også ud mod Lasse Bjerre i gul. Og Lasse Bjerre kom jo også ind som ordinær kører til den her finale i lidt sidste øjeblik, da han erstatter Mikkel Mikkelsen, som trak sig på grund af et styrt, han var involveret i forrige uge i en ligamatch i Vojens. Det var i øvrigt sammen med Anders Thomsen. Så Lasse Bjerre har altså fået muligheden for at vise, hvad han kan, og han kan en hel masse. Det har vi set i Speedway Ligaen i år for Holsted Tigers. Og det er altså en kanonstart derude fra Lasse Bjerre. Lasse Bjerre skyder ind over resten af feltet og lægger sig på førstepladsen. Efter så er der foran Andreas Lyager i rød, så er det Klint i blå. Og han bliver presset på indersiden af Niels Christian Iversen, som passerer Nikolaj Klint. Her hvor de går ind i svinget. Klint
bliver ved at prøve at finde noget fart og gå forbi Iversen, men det ser ud til, at Iversen er en kende hurtigere. Sidste omgang her for Lasse Bjerre, som ser ud til at starte det her DM på ganske bedste vis med en heatsejr. Lasse Bjerre vinder altså heat nummer 3. 3 point til ham. Så blev det 2 point til Andreas Lyager, 1 point til Niels Christian Iversen, og så blev det 1-0 til Nikolaj Klint. Her i billedet regerende Danmarksmester Anders Thomsen. Med line op til heat 4, Jonas Jeppesen i rød på bane 1. Anders Thomsen skal så ud med blå på bane 2. Patrick Hansen i den hvide på bane 3. Og så er det altså Kenneth Bjerre i gul på bane 4. Og må ikke, Kenneth har nærstuderet lidt, hvad Lasse han foretog sig i heatet forinden. I hvert fald så fungerede det for Lasse, og han kommer altså rigtig godt afsted ud fra bane 4 af, som Kenneth selv nu skal starte på om et øjeblik. Men de holder klar her til heat nummer 4. Fra Kenneth Bjerre i den gule, men Anders Thomsen får altså spoleret det der. Anders Thomsen op på førstepladsen, og så får han altså Kenneth Bjerre lige efter sig. I gul hjelmfarve. Så er det Patrick Hansen i hvid, som blev passeret af Jonas Jeppesen. Jonas op på tredjepladsen nu. Så er det altså Kenneth Bjerre, som presser lidt på Anders Thomsen her. Men Thomsen, han var afvist. Så prøver han igen, Bjerre. Kører lidt en anden linje. Og her forsøger han på ydersiden. Kenneth Bjerre, skal det lykkes? Nej, Thomsen får altså lukket af. Og så er det sidste sving. Forsøger igen. Det holder hjem fra Anders Thomsen. Selvom det var meget tæt. 3 point til Anders Thomsen, 2 point til Kenneth Bjerre, 1 point til Jonas Jeppesen, og så blev det 1-0 her i dagens heat nummer 4 til Patrick Hansen. Så er det heat nummer 5, og vi skal endnu en gang have Kenneth Bjerre i aktion. Denne gang bliver det på bane 1 i rød hjelmfarve. Så er det Kenneth Kruse Hansen i blå på bane 2. Tim Sørensen i den hvide på bane 3. Og så er det Niels Christian Iversen i gul på bane 4. Og ud fra grafikken her, så stod der altså, at samtlige fire kører her har 0 point. Det passer dog ikke. Kenneth Kruse kommer altså ind med 2 point. Tim Sørensen scorede et enkelt i heatet forinden, og eller i hans forrige heat. Og så er Niels Christian Iversen, som har 1 point med. Og Kenneth Bjerre kommer altså ind med 2 point. Så det er ikke Lutter Nuller, de har lavet. Lad os se. Heat nummer 5. Lidt bevægelse ned ved snoren, men den får lov at køre. Og det er altså Kenneth Bjerre, som bliver presset hårdt af Niels Christian Iversen på ydersiden. Men Bjerre, han holder den hjem. Kenneth Bjerre på førstepladsen, og så er det altså Niels Christian Iversen i anden position. Kenneth Kruse på tredjepladsen, og leder sidst lige nu Tim Sørensen. Men Bjerre er altså også hurtig på den her bane. Har 2 gange vundet DM her på Molde og Speedway Arena, senest var
i 2019. Sidste omgang. Kenneth Bjerre har slået stort hul ned til Niels Christian Iversen. Og det holder altså hjem her. Kenneth Bjerre passerer målstregen som vinder af heat nummer 5. Og får dermed 3 point. Så bliver det 2 point til Niels Christian Iversen. 1 point til Kenneth Kruse Hansen. Og så blev det 1-0 til Tim Sørensen her i heat nummer 5. Så er det heat 6, vi skal gøre klar til. Og vi får Anders Thomsen ind at holde med rød på bane 1. Så er det Andreas Lyager i blå på bane 2. Og så er det Mads Hansen, første reserven, vi får i spillet her. Han går ind og erstatter Michael Jebsen Jensen, som desværre ikke skal køre mere i dag, da han har trukket sig fra matchen. Og så er det altså i gul Jonas Knudsen. Så Mads Hansen skal vi se. Kører for Michael Jebsen Jensen resten af løbet her. Og det er altså 4 heat, han får foræret her. Men heat nummer 6. God start fra Lyager i blå hjelmfarve. Så kan bane 2 altså også startes fra. Lyager op på førstepladsen. Og det er med Anders Thomsen på andenpladsen. Så har vi fået Mads Hansen op på tredjepladsen nu, og Jonas Knudsen på fjerdepladsen. Nu går Thomsen altså op og presser på Lyager her. Jeg tror bestemt, at Lyager godt ved, at der skal køres defensivt nu, men han får sig altså lige klemt forbi her, Anders Thomsen. Det er flot kørsel af ham. Ude på sidste omgang, Anders Thomsen på førstepladsen, og så er det Lyager, som hænger lidt i her, men ryger lidt meter tilbage. Anders Thomsen vinder heat nummer 6. Og det er noget, de kan lide her på Moldovs Speedway Arena. Anders Thomsen 3 point, så blev det 2 point til Andreas Lyager, 1 point til Mads Hansen, og så blev det 1-0 til Jonas Knudsen. Her i billedet Kevin Juel Pedersen, anden reserven. Og han er altså inde, fordi han erstatter Leon Madsen, som har trukket sig fra dagens DM-finale. Så vi får Kevin Juel ind at køre resten af dagen. Og her i heatet skal Kevin ud mod Rasmus Jensen i hvid, Jonas Jeppesen i blå og Nikolaj Klint i rød. Og Kevin Juel er jo også en del af U21 Grand Prix-serien. Blev desværre skadet i første runde i Prag, men er tilbage nu. Er også medlem og en del af Holsteds første divisionshold. Afsted går, hvem kommer bedst? Det er en god start fra Nikolaj Klint. Så kommer Rasmus Jensen på ydersiden og går forbi. Så er der lidt tæt kørsel dernede om den anden plads. Kevin Juel op og pres på Klint. Klint får lige nøjagtigt afvist her. Kevin Juel bliver ved derude. Det åbner op for Jonas Jeppesen på indersiden, så han kan gå op og tage tredjepladsen, Jonas. Og nu jagter han altså også Nikolaj Klint. Rasmus Jensen er kørt. Det er kampen om andenpladsen mellem Klint i rød og Jonas Jeppesen i blå. Sidste omgang. Jeppesen forsøger op i den løse belægning, men det ser ikke ud til, at det hjælper. Sidste sving. Sidste forsøg, og hvad ender det med? Det var tæt til sidst her. Og det lykkedes faktisk også for Jonas Jeppesen at gå forbi, så 3 point til Rasmus Jensen, 2 til Jonas Jeppesen. Så blev det 1 til Nikolaj Klint, og så blev det 1-0 til anden reserve, Kevin Juel Pedersen.
Så er det heat 8. Frederik Jakobsen får vi i aktion med rød hjelmfarve på bane 1. Jonas Seifert i den blå på bane 2. Lasse Bjerre i hvid på bane 3. Og Patrick Hansen i gul på bane 4. Og Lasse Bjerre var altså flyvende i hans første heat. Men lad os se her i heat. Hvem kom bedst af stedet? Det er Frederik Jakobsen i rød. Så kommer Patrick Hansen på ydersiden og passerer Frederik Jakobsen. Og så skal der lukkes. Fortsat Patrick Hansen på førstepladsen her ude på anden omgang. Frederik Jakobsen anden position. Så er det Jonas Seifert, som har indtaget tredjepladsen. Og sidst er det altså Lasse Bjerre, som er landet lidt igen efter hans start, hvor han fik 3 point i hans første heat. Sidste omgang for Patrick Hansen. Og her var der lidt afstand mellem de fire, så tror jeg godt, at jeg kan garantere, at Patrick Hansen vinder heatet. Og det gør han også. Her passerer han målstregen, som vinder af heat nummer 8. 3 point til Patrick Hansen, 2 point til Frederik Jakobsen. Så blev det 1 point til Jonas Seifert, og så blev det 1-0 til Lasse Bjerre. Så vi har haft en baneservice, og vi skal gøre klar til heat nummer 9, hvor vi skal se Jonas Knudsen i rød på bane 1. Så er det endnu en gang Patrick Hansen, denne gang i blå på bane 2. Kenneth Kruse Hansen i hvid på bane 3, og på bane 4 med gul hjelmfarve skal vi se Nikolaj Klint. Og Patrick Hansen kommer ind med en dugfrisk heatsejr. Leveret altså i hans forrige heat. Spørgsmålet er, om han kan gøre det igen her, hvor der lige har været baneservice. Og Klint bestemt også tæt på at få lidt point på kontoen nu. Men lad os se i heat nummer 9. Hvem kommer bedst af sted? Det er altså Patrick Hansen, som laver en god start for den bane 2. Og så er der altså trafik dernede om den anden plads. Ja, Jonas Knudsen lige nu op på anden pladsen. Hvem kommer der? Kent Kruse Hansen i hvid. Finder en god linje der. Og forbi går ligeledes Nikolaj Klint. Så det er altså Patrick Hansen i spidsen, og så er det Kenneth Kruse Hansen på anden plads, og Nikolaj Klint på tredje pladsen, og sidst Jonas Knudsen. Så begynder der at komme lidt spredning på feltet her. Sidste omgang for Patrick Hansen, som altså er brandvarm nu. Ligger til at tage sin anden heatsejr i træk. Sidste sving. Patrick Hansen vinder heat nummer 9. 3 point får han. Så bliver det 2 point til Kenneth Kruse Hansen. 1 point til Nikolaj Klint. Og så blev det altså 1-0 til Jonas Knudsen. Så skal vi til heat nummer 10, og vi skal have Lasse Bjerre ud og køre med rød hjelmfarve på bane 1. Så er det Tim Sørensen i blå hjelmfarve. Han skal ud på bane 2. Jonas Jeppesen i hvid hjelmfarve på bane 3. Og så er det på yderbanen vores første reserve, Mads Hansen i gul hjelmfarve. Vi har dem klar her til dagens heat nummer 10.
det ser ud til at være en god start for Tim, men her får han altså lige skubbet fra Lasse Bjerre og ryger ud. Lasse Bjerre op på førstepladsen, og på andenpladsen der kommer altså Jonas Jeppesen. Så er der også Mads Hansen, der stryger op på tredjepladsen, og desværre for Tim, som ellers lavede en god start, ryger han ned på sidstepladsen her i heat 10. Men Lasse Bjerre er vågnet igen. Havde lige en nuller i hans forgangne heat, men nu skal jeg altså love for, at han fik sat i gang igen med masser af god fart. Sidste opgang for Lasse Bjerre med Jonas Jeppesen på andenpladsen. Jonas lige baghjulet på Lasse. Der skal ikke ske mange fejl fra hans side. Sidste sving. Øj, der er vi også lige ved at få en forbipassering fra Mads Hansen, men jeg tror, det holder hjem for Jonas Jeppesen. Men Lasse Bjerre vinder. Heat 10 her, 3 point til ham. Så blev det 2 point til Jonas Jeppesen, 1 point til Mads Hansen, og så blev det 1-0 til Team Sørensen. Heat 11, hvor vi skal se Jonas Seifert i rød på bane 1. Så er det Niels Christian Iversen i den blå på bane 2. Kevin Juhl Pedersen i hvid på bane 3. Og så er det altså Anders Thomsen i den gule på bane 4. Thomsen kommer altså ind i heat 11 med maksimum 2 heat-tire, er det blevet til for ham på 2 forsøg. Det samme kan man ikke helt sige om hans konkurrenter her. Iversen står kun på 3 point lige nu. Og skal formentlig have en heat-sejr, hvis han skal gøre sig nogle forhåbninger om at komme op og kæmpe med om guldet. Så skal han håbe på uheld for de andre. Men lad os se. Heat nummer 1. Og en god start fra Jonas Seifert i rød. Kommer også først ind i svinget her, og Iversen går ud og blokerer resten. Så der ser Jonas Seifert førstepladsen, Iversen og andenpladsen. Så kommer Anders Thomsen der i gul. Først udenom Kevin Juhl, og så indenom Niels Christian Iversen. Flot, flot manøvre af ham. Passerer to kører på en lang side. Og nu er han altså også helt op at jagte på Jonas Seifert her i heat 11. Anders Thomsen, han er ustoppelig. Kæmper og kæmper og finder masser af fart. Så nu gælder det altså om for Jonas Seifert at få lukket af, hvis han vil beholde Anders Thomsen bag sig. Og det tror jeg bestemt, han vil, for det er sidste sving, de går ind i her. Og det holder altså hjem for Jonas Seifert. Vinder heat 11. 3 point til ham. Så blev det altså 2 point til Anders Thomsen. 1 point til Kevin Juhl Pedersen, og så blev det altså et 0 til Niels Christian Iversen. Så er det heat 12, vi skal til. Kenneth Bjerre skal starte med rød hjemmefarve på bane 1. Frederik Jakobsen i blå på bane 2. Andreas Lyager i hvid på bane 3. Og så er det Rasmus Jensen, den lokale helt, i gul på bane 4. Og Rasmus har altså indtil videre maksimum fuld hus. Men der hvor hans fordel ligger lige nu, det er at Anders Thomsen blev slået i heatet forinden, så han kun har 8, men det kan jo selvfølgelig at Rasmus laver en heatsejr for at komme op på 9. Men det er mod Kenneth Bjerre, så han får sin sag for. Men på bedste sted. Det ser ud til at være en god start derude for Jensen, men så kommer Kenneth Bjerre op. Og her kommer Rasmus Jensen altså på indersiden. Og går op på førstepladsen. Rasmus Jensen på førstepladsen, og så er det Kenneth Bjerre i anden position. Ledet som træer.
Andreas Lyager. Og sidst Frederik Jakobsen. Så begynder der at komme lidt mere afstand mellem kørende her. Ud på sidste omgang. Rasmus Jensen ligger altså til at lave sin tredje heatsejr. Og det sker her, hvor han krydser målstregen, som vinder heat 12. Rasmus Jensen, 3 point. 2 point til Kenneth Bjerre. 1 point til Andreas Lyager. Og så blev det 1-0 til Frederik Jakobsen her i dagens heat nummer 12. Så er det heat 13, vi skal til. Vi har haft en baneservice og skal endnu en gang hilse på Rasmus Jensen i rød hjelmfarve på bane 1. Så er det Lasse Bjerre i den blå på bane 2. Og så er det altså Anders Thomsen i hvid, skal starte på bane 3. Og Kent Kruse Hansen i den gule på bane 4. Og Rasmus går ind med 9 point. Thomsen kommer med 8. Og Monik Thomsen, han er opsat på at skulle komme fra heat nummer 13 med 11 point. Men lad os se. Rasmus Jensen i rød hjelmfarve. Efter sig der får han Lasse Bjerre. Det er de to Holsted Tigers kører, som har lagt sig i spidsen. Anders Thomsen forsøger her på indersiden, og det lykkes for ham. Anders Thomsen passerer Lasse Bjerre og henviser ham til tredjepladsen. Og det var også nødvendigt for Anders Thomsen, hvis han skal være med i kampen om DM-titlen. For lige nu der ligger han altså hos Rasmus Jensen. Sidste omgang, Rasmus Jensen i suveræn føring. Thomsen prøver at reducere afstanden. Men det er sidste sving. Og der skal ske ting og sager, hvis det skal ændre sig. Det gør det altså ikke. Rasmus Jensen passerer målstregen, som vinder i heat 13. Og dermed så har han altså et maksimum point på 12 i alt. 3 point til ham. 2 til Anders Thomsen. 1 point blev det til Lasse Bjerre, så blev det 1-0 til Kenneth Kruse Hansen. Så er det heat nummer 14. Mads Hansen i rød skal starte på bane 1. Kenneth Bjerre i blå på bane 2. Så er det Jonas Seifert i hvid hjelmfarve på bane 3. Og så er det Nikolaj Klint i den gule. Og det er anden gang, Klint skal starte fra bane 4. Og sidste gang, der fik han ikke helt udnyttet de vinderchancer, man har set fra den startplacering. Så må det ikke. Han har taget sig sammen nu i samarbejde med coach og god ven Mads Cornelissen. Hvem går bedst sted her? Det er ja, i hvert fald ikke Seifert, for her ryger han ned. Vi har Jonas Seifert ned og ligge, og heatet er naturligvis stoppet. Lidt tæt kørsel der i indgang til sving 1. Men vi har ham deroppe på benene her, Seifert. Gudskelov. Kan vi vurdere, at der ikke er sket noget med ham. Vi ser lige starten igen her, Seifert i hvid. Og det er inde på rød Mads, der går så bred der ud mod Kenneth. Og så søger Kenneth også længere ud, og det går så ud over Jonas her. Hvor han så glider ned. Men det er alle fire med til omstart. Så endnu en gang, Mads Hansen i rød. Kenneth Bjerre
i blå, Jonas Seifert i hvid, og så Nikolaj Klind i gul. Og vi har dem så småt klar her til omstarten af heat. Og stor gård på hvem kom bedste sted. Det er altså Mads Hansen i rød. Så kommer på ydersiden Kenneth Bjerre og presser lidt på, men fortsat Mads. Øj, her prøver han på indersiden. Kenneth er lige ved at tage Mads med i farten der. Kenneth Bjerre ryger så op på førstepladsen, og efter ham der kommer ligeledes Jonas Seifert. Og det betyder så, at Mads går fra en føring til en tredjeplads. Mads forsøger fortsat på at bygge noget fart op, så han kan gå tilbage forbi Seifert. Men Seifert går altså lige lidt for lukket af her på ytterbanen, hvor Mads gerne vil prøve at gå forbi. Og nede sidst i heatet, der har vi desværre Nikolaj Klint, som ikke har det DM, han drømte om natten forinden. Men her krydser Kenneth Bjerre altså målstregen og vinder heat nummer 14. 3 point til ham. Så blev det en anden plads og 2 point til Jonas Seifert. 1 point til Mads Hansen, og så blev det 1-0 til Nikolaj Klint. Så er det heat 15, vi gør klar til, og Patrick Hansen skal ud med rød hjelmfarve på bane 1. Så er det Kevin Juhl Pedersen i den blå hjelmfarve på bane 2. Andreas Lyager i hvid på bane 3. Og Tim Sørensen i gul på bane 4. Og Patrick Hansen skal blive spændende at se, om han kan fortsætte den vinderstime, han er i nu. Har vundet hans 2 seneste heat. Og bliver han ved på den måde der, så kan det godt begynde at række til noget finaleplads senere. Men han har altså 3 hurtige kollegaer foran snoren. Det skal vi nok spurgere for ham, men altså, det er Patrick Hansen, som kommer bedst ud med rød hjelmfarve. Så kommer der både Kevin Juhl og Andreas Lyager bagfra. Hvem kom bedst ud af det? Det ser ud til at være Lyager. Han går op på andenpladsen. Og jagter altså også nu på Patrick Hansen. Kevin Juhl på tredjepladsen, og sidst Tim Sørensen. Lyager forsøger på indersiden af Patrick Hansen. Det lykkes, men han slår sig tilbage her. Patrick op på førstepladsen endnu en gang. Lyager igen på indersiden. Og går forbi Patrick Hansen her. Sidste omgang. Så skal kablet altså være stramt, hvis det skal holdes hjem for Lyager. Og det gør det altså. Lyager, han vinder heat nummer 15 foran Patrick Hansen. 3 point til Andreas Lyager, 2 point til Patrick Hansen. 1 point til Kevin Juhl Pedersen, og så blev det 1-0 til Tim Sørensen. Så får vi line-up til heat nummer 16. Niels Christian Iversen i rød på bane 1. Jonas Knudsen i blå på bane 2. Frederik Jacobsen skal starte med hvid hjelmfarve på bane 3. Og så er det Jonas Jeppesen i gul på bane 4. Jonas i rød, Jonas Knudsen i blå, Frederik Jacobsen i hvid og Jonas Jeppesen i gul. Og de holder sig klar til heat nummer 16. Bedste
det er så Niels Christian Iversen, som kommer godt ud af starthullet her. Efter sig der foran netop makker Jonas Jeppesen fra Esbjerg Vikings. Men i dag, der er altså ikke tale om at være holdkammerat, det er individuelt. Her med så her i eget hus. Jonas Jeppesen op på anden pladsen, så er det Frederik Jakobsen i hvid. Som forsøger sig lidt på ydersiden. Men det åbner altså op for Jonas Knudsen i blå. Men han får afvist Jonas Knudsen. Lille Christian Iversen på førstepladsen. Anden position. Jonas Jeppesen. Så er det Frederik Jakobsen på tredjepladsen. Og sidst Jonas Knudsen her, hvor de går ud på sidste omgang. Og det er altså stillingen, der holder hjemme her. Iversen vinder heat nummer 16. Første heat-sejr i dag. 3 point til ham. Så bliver det 2 point til Jonas Jeppesen. 1 point til Frederik Jakobsen og 1-0 til Jonas Knudsen. Heat 17. Skal vi se. Kenneth Kruse Hansen. Så er det Jonas Seifert, som skal starte på bane 2 i blå. Jonas Jeppesen i hvid på bane 3 og Andreas Lyager. Skal vi se i den gule på bane 4. Og Kenneth Kruse Hansen, det er naturligvis i rød hjelmfarve, han skal starte på bane 1. Vi har dem så småt klar her til dagens heat nummer 7. Og en god start fra Lyager i gul, men det er det altså også fra Kenneth Kruse Hansen, som ligger sig på førstepladsen. Og han får følgeskab af Jonas Seifert i den blå hjelmfarve. Så Lyager på tredjepladsen, og sidst jagende Jonas Jeppesen i hvid. Var lige ved at stryge forbi Lyager, men måtte lige korrigere lidt på cyklen. Fortsat Kenneth Kruse Hansen på førstepladsen. Så kan han slutte dagen fornuftigt af her i Holsted. Kommer ind med 5 point og kan maksimalt nå 8 point, hvilket ikke er nok til at gå videre til dagens finale. Men Kenneth Kruse Hansen rundt i sidste sving. Vinder af heat nummer 17. 3 point til Kenneth. Så blev det en anden plads og 2 point til Jonas Seifert. 1 point gik til Andreas Lyager, og så blev det 1-0 til Jonas Jeppesen. Der blev gravet godt på bane 1, og det er Niels Christian Iversen, vi har holdt det der med rød hjelmfarve. Så er det Mads Hansen i blå, som skal starte på bane 2. Rasmus Jensen i hvid på bane 3, og Patrick Hansen i den gule på bane 4. Og den helt store pointsluger i dag, må sige så være Rasmus Jensen. I hvert fald så har han indtil videre scoret maksimum 12 point på 4 forsøg. Er lige med 4 heatsejre. Og lupper han en mere her, så er han næsten sikker på at kunne kalde sig Danmarksmester. Men der skal selvfølgelig stadigvæk køres en finale. Men de holder klar her til heat nummer 18. Ja, de sender stadig god start til Niels Christian Iversen. Går lidt op i banen. Så får vi Rasmus Jensen op på andenpladsen her. Stryger han forbi Niels Christian Iversen til stor jubel her på Voldov Speedway Arena. Rasmus Jensen op på den første plads, så er der så god kamp om andenpladsen dernede. Mads Hansen er lige nu op og slås med Niels Christian Iversen. Bliver ved derinde. Mads Hansen, Iversen forsøger på ydersiden.
og se, om han kan runde den. Det kan han ikke. Mads Hansen får den anden plads. Iversen på tredje pladsen. Og sidst, der er det Patrick Hansen, som desværre ligger til et 0 her. Og det ligger hans muligheder for at komme videre, hvis det holder hjem. Sidste omgang for Rasmus Jensen. Så kan han altså køre ud i Ryttergården med maksimum point. Og det sker her. Så Rasmus Jensen vinder altså heat nummer 18. 3 point og lander på 15 i alt. Så bliver det 2 point til Mads Hansen. 1 point får Niels Christian Iversen med sig herfra. Og så blev det 1-0 til Patrick Hansen. Så er det heat 19. Kevin Juul Pedersen i rød på bane 1. 2 point. Han skal bare ud og køre færdigt. Lasse Bjerre på 7. Kan lande på 10, hvis det går rigtig godt for ham. Så er det Kenneth Bjerre, som allerede er på 10. Han skal starte med hvid på bane 3. Og så er det Jonas Knudsen med 2 point, som skal starte med gul på bane 4. Og for god ordens skyld skal jeg også lige nævne Lasse Bjerre. Det er selvfølgelig blå hjemmefarve, han starter med på bane 2. Så et brød opgør her til DM. Lad os se, hvordan det går her i heat nummer 9. Det går godt for lillebror, må man sige. Lasse Bjerre får en god start med blå hjelmfarve og lægger sig på førstepladsen. Så er det storebror Kenneth Bjerre i hvid, som sætter sig på andenpladsen lige nu. Duel nede bagerst mellem Jonas Klussen og Kevin Juul. Indtil videre, Jonas Knudsen vinder den. Så er der også pres på førstepladsen her fra Kenneth Bjerre, som stryger forbi Lasse Bjerre. Så bliver Kenneth op på førstepladsen, og Lasse på andenpladsen lige nu. Og det sætter altså Kenneth op på 13 point, hvis det holder hjem det her. Sidste omgang. Fortsat Kenneth i front. Så kan han indkassere 3 point mere på kontoen. Kenneth Bjerre vinder her i heat 19. Får 3 point. Så blev det 2 point til Lasse Bjerre. Et enkelt point gik så til Jonas Knudsen. Og så blev det 1-0 til Kevin Juul Pedersen. Så er det sidste ordinære heat, heat nummer 20. Team Sørensen skal vi se i rød hjelmfarve på bane 1. Så er det Anders Thomsen i blå på bane 2. Nikolaj Klint i hvid på bane 3. Og så er det Frederik Jakobsen i den gule på bane 4. Og Anders Thomsen i blå er under pres nu. Rasmus Jensen har nemlig 15 point. Kenneth Bjerre har 13 point. Så skal Thomsen op og kæmpe med om medaljerne, så skal han altså have en heat-sejr med herfra. Og så kan han håbe på det bedste i finalen. Men de er da klar til heat nummer 20. Ja, men det ser ud til at være en god start fra Anders Thomsen i blå. Op på førstepladsen med ham, så er det Frederik Jakobsen, som indtager andenpladsen. Nikolaj Klint nede som træer, og sidst Tim Sørensen. Tim Sørensen, som heller ikke har den bedste aften, indkasseret 1 point i hans første heat, og så er det desværre ikke blevet til mere. Får den ellers godt kørende Region Varde B-kører. Klint heller ikke bedste aften. Kommer ind i det heat her med 2 point. Med den tredje plads her, så kan han indkassere i alt 3 betalte point for i dag. Hvis det holder hjem, og det ser det ud til. Men Anders Thomsen vinder heat nummer 20. 3 point, så kommer han op på 13, ligeledes sammen med Kenneth Bjerre.
Så blev det 2 point til Frederik Jacobsen, 1 til Nikolaj Klint og 0 til Team Sørensen. Så det er åbent endnu. Kampen om Danmarksmesterskabet. Og stillingen efter hit 20, det er altså Rasmus Jensen på 15, Anders Thomsen på 13, Kenneth Bjerre på 13 og så Lasse Bjerre på 9. Og det er altså de 4 øverste, som går videre til finalen. Man kan sige, Lasse Bjerre kan desværre ikke nå det helt store. Ja, han har 9 point og har 4 op til det næste mand på 13. Så er uret sat i gang med nedtællingen til aftens finale her på Moldov Speedway Arena. DM nummer 70. Og vi skal have fundet en vinder. Den kører med bedste udgangspunkt her i finaleheatet. Det er altså Rasmus Jensen, fordi at han skal ikke blive dårligere end nummer 2, så har han altså vundet. Men der kan stadig ske ting og sager. Rasmus Jensen i rød, 15 point. Anders Thomsen i blå, 13 point. Lasse Bjerre i hvid, 9 point. Og Kenneth Bjerre i gul med 13 point. Og det er altså ikke placeringen i finalen, der afgør, hvem der bliver Danmarksmester. Det er simpelthen det samlede antal point. Og der har Rasmus Jensen altså 2 mere end Anders Thomsen og Kenneth Bjerre. Men vi har dem så småt klar her til finalen. DM 2022. Bedst af sted, hvem er det? Rasmus Jensen presser sig forbi rød, så kommer Thomsen på ydersiden i blå. Men det er altså Rasmus Jensen, som ligger sig forrest og lige nu ligger til at blive Danmarksmester. Så kommer Thomsen på indersiden og presser sig forbi. Han går forbi Anders Thomsen og sætter sig på førstepladsen. Men fortsat Rasmus Jensen på andenpladsen. Og hvis det holder hjem, så er det altså nok for ham til at blive Danmarksmester. Og der er lige nu god afstand ned til tredjepladsen til Kenneth Bjerre lige nu. Så det gælder om for Rasmus Jensen at holde is i maven sidste omgang. Hvis der er derhjemme, så kan han kalde sig Danmarksmester 2022. Sidste sving. Finalen bliver vundet af Thomsen, men guldet går til Rasmus Jensen. Og her knækker han nærmest sammen hen over styret. Han er lykkelig, Rasmus Jensen. Opvokset her i Holsted faktisk, og kørt for klubben i hele hans barndom og voksne liv. Og her kommer alle vennerne springende ind over hegnet for at give ham den første lufttur. De har været med helt fra start af. Og mange af dem, det er også tidligere kører, kan jeg se. Og René Bak, ind og smide krykkerne, og den første til at give en krammer. De to er også gode kammerater.
her i billedet ser vi lige en god snak mellem Kenneth og Anders. Så får vi også lige en ekstra lufttur til Rasmus Jensen, og det er så fra de andre kører. Det er dejligt at se det kammeratskab, der er blandt kører. Det er også en lille familie, Speedway-sporten. Men i hvert fald, tillykke til de tre. Mens de bliver fejret på skammen i baggrunden, så kan vi se, Rasmus Jensen vinder altså DM. Danmarksmesterskabet. Så bliver det sølv til Anders Thomsen, så bliver det en bronze til Kenneth Bjerre, og så altså Lasse Bjerre på en fjerde plads. Og dermed så tak, fordi I så med, og jeg håber, at I nød produktet her. På lørdag skal I vende snuden ned mod Moldovs Speedway Arena. Dog er det ikke inde på selve speedwaybanen, men ved siden af, der køres der EM semifinale i garagebaneløb, og det er altså med deltagelse af de to danskere, Kenneth Kruse Hansen og så er det Jakob Bukhave. Så kig forbi. Det bliver godt.